Jeg synes, Geihed har været en rigtig god samarbejdspartner. De er interesseret i at hjælpe os til nogle af de løsninger, vi gerne vil have, f.eks. energirenovering, få fundet nogle miljørigtige løsninger, som er en del af vores ønsker. Vi har fået skiftet vinduer og også fornyet facaden, renoveret facaden her. Det var et ret omfangsrigt arbejde, men det er gået rigtig godt, både sådan at beboerne har følt, at de er blevet lyttet til, er blevet godt informeret, og resultatet er både rigtig smukt. Vi er glade for facaden og vinduerne. Det gør det meget mere økonomisk at bo her også på grund af de besparelser, der er på varmeregningen. Så selvom det har været et større arbejde, har kostet at have stillads op i månedsvis og støv og alle de gener, der nu hører med, så tror jeg, at alle beboerne har været rigtig glade for det. Det har været et godt samarbejde, fordi Geihed har vist professionalisme hele vejen igennem. Jeg er jo slet ikke fagmand, jeg er slet ikke inde i de her områder, som jeg bliver bedt om at forholde mig til. Og så har det været godt, at de er så gode til at kommunikere. Jeg har hele tiden følt, at vi bliver sat ind i det, sådan at vi også har kunnet træffe nogle valg, uden bagefter at ærge os over, et eller andet er gået forkert.